Lige nu står jeg på det sted i Nørreskoven, Tåsinge, hvor den svenske dragonløjtnant grev Sixten Sparre den 18. juli 1889 først skød sin kæreste Elvira Madigan og derefter sig selv. I dag siger navnene ikke ret mange noget, men dengang var den tragiske kærlighedsaffære en af de helt store historier i aviserne og i folkemunden. Historien levede i mange generationer. Så sent som i 1967 blev der indspillet en meget populær dansk-svensk film om tragedien. Filmens signaturmelodi var Mozarts klaverkoncert nummer 21 i C-dur, der siden da næsten kun kaldes Elvira Madigan. Du kender den garanteret. På nettet kan du læse en masse om Elvira og Sixten, og der er skrevet flere bøger om. Det er altid fascinerende at dykke ned i historier som denne her. Det er ikke godt at være nysgerrig. Elvira hed oprindeligt Hedvig Antoinette Isabella Eleonora Jensen. Hendes mor var linedanser i cirkus, og hendes far akrobat. Hedvig begyndte selv at optræde i cirkus som 5-årig, og hun blev også linedanser, en rigtig cirkusprinsesse. Elvira blev hendes kunstnernavn, og efternavnet Madigan fik hun efter en stedfar. Elvira optrådte over store dele af Europa med sin linedans, blandt andet i København for kong Christian den 9., som overrakte hende og hendes stedsøster et guldkors for danseriet. I 1888 og 1889 så Sixten Sparre Elvira optræde. Han blev så betaget, at han vendte tilbage til cirkuset gang på gang for at se Møller og møde hende. De indledte i al hemmelighed et meget inderligt kærlighedsforhold. Elvira kom fra samfundets laveste klasse. Sixten var adelig, han var gift, han havde 2 børn, og han var 23 år ældre end Elvira. Det var dømt til at ende galt. De besluttede at stikke af fra det hele med deres umulige kærlighed og uden de store planer. I nogle måneder rejste Elvira og Sixten rundt på må og få, først i Sverige og derefter i Danmark. I juli 1889 endte de her i Svendborg. Pengene var ved at være sluppet op, og parret var bange for at blive genkendt af folkene i cirkus, der lige var kommet til Svendborg. De lod sig sejle over til Troense på Tåsinge, hvor de indlogerede sig i et sommerpensionat. Et par dage senere bestilte de en madkål i pensionatet og tog herud i Nørreskoven, hvor jeg står nu. Her tilbragte de deres sidste ulykkelige timer sammen. Sixtens tjenesterevolver gjorde en ende på deres fortvivlede situation. Tragisk, trist, sørgeligt, men samtidig dragende og betagende. Her på land kirkegård blev Elvira Madigan og Sixten Sparre stedt til vilde. Deres romantiske historie om den store og ulykkelige kærlighed berørte mange og blev inspiration til både teaterforestillinger, film og musik. Og desværre også til en mindre bølge af selvmord på grund af ulykkelige kærlighedsforhold.